efterhånden slet ikke i tvivl om, at træerne taler. Men jeg tror mest, de taler med hinanden, og jeg tror mest, de taler et sprog, som det er nok mere af dyrene, end os, der er i stand til at forstå. Den tale, man jo har forsøgt sig med over for træerne hidtil, det er blandt andet via de her plancher, men det er jo egentlig bare en mennesketale til andet menneske. Il a voyagé de l'Espagne dans le livre, dans le roman de Cervantes. Il a voyagé en Afrique et maintenant il est à Bornholm. Et cette année, pendant 7 saisons, il va aller, ce cheval, ce Don Quichotte, il va aller s'installer au parc de sculpture annexe. Jeg laver den her udstilling, fordi at jeg synes, det er interessant, at både teater og billedkunst har det til fælles, at de kan formulere noget, der går udenom sproget. Når man begynder på sådan et projekt, så har man en idé, en forestilling, og så går jeg i gang med at arbejde med det, og så går der maks 3 dage, og så begynder den idé at ændre sig og skride og opføre sig anderledes, end jeg havde forventet. Du har jo nogle utrolige kræfter som menneske, som man ikke kender til daglig, når man bare sidder her og snakker, men som kommer frem, når det er, du begynder at synge, og når det er, du begynder at spille. Og det, jeg elsker det. Jeg elsker den. At nå ud til kanten, ligesom, hvor at tingene bliver når ind til at røre sjælen.